God dag alle sammen. Velkommen tilbage til Shadowman. Og nu er vi her i Asylum Asylum Cathedral of Pain. Det skal jeg have, hvad min den hedder, var det ikke? Asylum Cathedral of Pain. Jo. Jeg husker det den her gang. Så nu kan jeg tænke mig at kæmpe mod 5 endelig. Nu har jeg godt nok udskudt det lidt, men jeg kan godt tænke mig at prøve at nyde det her lidt. Og påpeget også, de har altså et symbol på dørene her. Hvor du kan tjekke det ind i den her journal, du har. Hvor du kan læse om dem alle sammen. Dr. Vega eksempel, og så symbol der, The Lizard. Og Marco, Roberto, og Lyn. Og Milton T. Pink. Og det var de to X-agtige, plus spyd, kan man sige. Og Homepover Killer. Det var T'et, ja. Og ja, så Jack 2, ja. Jeg tror, det var det. Jeg havde læst lidt det her, men jeg kan prøve at forklare lidt, men de er alle sammen brugt til at se mordere i hver deres frygtelige grad. Så, men først over til Milton. Fordi det var ham, jeg mødte første gang, og jeg kunne ikke gøre noget med ham. Så jeg kunne godt tænke mig på at have en revanche. Og ja, her er han. Look at this handsome boy. He's thick. Au. Jeg var lige ved at fortælle, hvor chunky han er. Og så sidder du og angriber mig. Og hvor var du? Og jeg regner med, at hvis alt går godt, så kan jeg tage en 5 eller måske 2. Nu ved jeg ikke, hvor tough de er. Nu kan jeg huske, at Milton var lidt af et problem for mig. Men nu er jeg blevet bedre, vil jeg sige, og jeg har nogle bedre våben. Min shadowgun er stærkere, så jeg regner med, at det går bedre. Så, okay. Åh, jeg elsker det her. Jeg skal også huske at have fat på de her cattles der, men ja, det tager jeg til den tid. De sidder bare og teaser mig. Godt, lad os hoppe derind. Og det ser så grusomt ud hver gang. Det er længe siden jeg har været her. Det var ikke siden episode, wow, 7? 6? Okay, jeg planer at bruge MP909'eren, ja. Og så kan jeg bruge Shadowgun også. Jeg kunne tænke så også bruge noget mere måske. Jeg kan ikke lade være med at lægge mærke til, at mange af her, de har mistet hovedet. Okay, nu prøver vi igen. Ja, hej! Wow. Okay, ja. Ingen cutscene for mig. Og nu er det... En dame, han har mange... Sam. Yep, han slår hårdt. Cutscene er desværre allerede blevet hørt. Au. Wow. Og nu ligner han et monster, kan man se. Ja, han ligner faktisk lidt af en trueform lidt. Ved kraniet og rødgøren, ikke? Oh. Ja. Yeah. Yes. Jeg fik ham. Dejlig. Wow. Okay, Milton var faktisk ikke så tough, som jeg troede, han var. Ja, det skulle jeg selvfølgelig sagtens sige. Nå. Og der er så stille nu. Jamen, jeg så bare lige, at hans facade, hans human skin, forsvandt. Så havde han et kranie hovedet til, og han... Jeg kunne ikke helt se teksterne på kroppen, men hovedet lignede mig af de true form, synes jeg. Også fordi de er de eneste, der har haft sådan et kranieagtigt hoved. Bare lige kig rundt igen. Okay, han var... Jeg vil ikke sige, han var nem, men han var heldigvis ikke så tough. Det var her, jeg fandt... Og ja, det var her, jeg fandt den der... Hvad var det igen?
Accumulator. Som jeg også fik at vide faktisk af min kammerat. Igen, tak min kammerat til mig, fordi han er min guide igennem det her spil, så jeg ikke forstår og misser noget. At det kan du bruge til at unlock et specielt våben. Som er i... hvor var det henne? Jeg var faktisk tilbage at kigge i kort øjeblik. Og der er jeg. Playroom, ja. Så jeg kan godt tænke mig at gå tilbage der, når jeg finder to mere. Nå, musikken faktisk her er meget beroligende. Ja. Det er faktisk noget rart musik, det her. Første legit rar musik, jeg tror, jeg har haft. Ingen tvivl, musikken her er fed stadig. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad ellers der er. Kan lige skal tage det animation der. Bare lige tage hurtigt sidste gift, fordi det er så længe siden, jeg var her sidst. Okay, Milton er en stor gun. Klarede jeg. Så går vi ned igen. Okay. Jamen, det var jeg glad for, at jeg klarede ham. Jamen, så er bare, hvad vi skal tage næst. Jamen, lad os... Vi kan ikke gå den her vej, vel? I need to open this. Oh. I need to open this. There must be a way to open this. There must be a way to open this. Så man kan åbne den, men jeg har ikke rigtig finde noget her. Hvad? Det finder jeg lige ud af senere. Kan jeg ikke... sidder jeg fast her? Yep. Sådan der. Jeg skal ikke få tæt på. Lige tjek journalen hurtigt. Jeg tror faktisk, jeg går efter... Jeg tror, ja, hvor der er det. Løn, det var Marcos. Jeg tror, jeg kan lige tjekke hver rum. For jeg tænker, dem der kræver retraktorerne, dem kan jeg vente med så. Fordi så kan jeg jo, for jeg formoder, det er dem, der er måske de sværeste. Også fordi det er måske den rækkefølge spillet, hvad her jeg skal gå hen, og hvad pokker er der, der sker der? What the hell er det her? Diskus. Er det sådan en diskofyr eller noget død? Oh Jesus. Okay, er det sådan en, der godt kan lide at chokke folk? Der var kun en vagt. Op dog, jeg var faktisk lige ved at tjekke igen. Undskyld, jeg skal bare lige tjekke. Jeg tror, han var... Ja, der står i signaler, hvad de var kendt som at gøre. Hvor vind havde han? Damn, okay. Der havde han mange alias. Så lad os tage ham. Jeg mener selvfølgelig, det ikke kræver en retraktor, så... Nej, det er åben. Jamen, lad os gå ind til ham så. Det er det spændende endelig at møde en, jeg ikke har set. Wow, der er bare mange af de her lige. What the hell, ja? I haven't come for a party, mister. Crazy son of a bitch. Ja, det er. Damn party, all right. Wow. Crazy bastard. Hvor det lige ind i kampen. Okay, vi prøver også lige den her. Vi tror fast for, så skifter vi. Wow, han kommer lige ned til os. Hvor bliver han af? Wow, au. Au. Wow, han sigter godt. Kan jeg bruge shieldet bare for at prøve det?
Ah, der er der, okay. Og han er en, der kan lide at snakke, kan jeg høre. Hold op. He's talker. Ah, nice. Så vi kan bruge den. Kom så. Kom så frem. Wow. Wow, prøv lige at se ham. Åh, oh, nej, åh. Oh. Jeg brugte det alt for mig der. Okay, jeg skal bare slippe på. Nej, jeg kunne have fået ham der. Nej, okay. Han ser ud til at være en, jeg bare skal gå på, ser ud til. Okay, prøv lige igen. Wow. Wow, cheap shot, man. Prøv lige at se ham. Oh, wow, det var nemt, okay. Okay. Det, jeg kunne ikke lige helt ramme ham der med tackle lock. Så, men okay, jeg fik ham. Men der så jeg kroppen. Damn, de er bogstaveligt sådan en mini-udgave af True Forms, ser ud til. Det. Okay, endelig hvis det er fejl, så sig det til mig i kommentaren eller noget. Men han var virkelig stankesale. Underholdende fyr, men også tydeligvis crazy. Det er jo alt som selvmord. Wow. We are many. Han var meget spontant. Great. Jeg synes også, jeg kunne høre skyderier. De her kampe her var heldigvis decent, simpelt nok. Jeg skal bare passe på deres firepower. Og jeg brugte skjoldet, det var godt, men jeg brugte alt for meget. Ja, tydeligvis der vi kan fængsle det, ser det ud til. Jeg skulle have vidst, der var en gun her. Typisk. Det skal tage og prøve den lidt. Okay, der er en, der skriger, I am the Lizard King. Ved du, man kan komme mere ned også? Damn. Tak for det. Så der er mere her, man kan åbne. What? Der er så mange lige, der har mistet deres hoveder. There must be a way to open this. Det var lyden, der lige fik mig til. Hvad er det, der skriger hele tiden? Hvad er det her? Det er ikke en, jeg kan interact med, ser det til. Den må være noget, den her. To røde knapper, så jeg gætter på, det er noget til, han skal trykke på eller noget. Okay. Tydeligvis kontrolsted. Den der skal jeg huske, den må gøre noget. Kan det være, det måske et kort? Eller noget, du skal stikke i, eller noget, du skal trykke samtidig? Nej, det finder jeg ud af. Der er ikke noget her, så det skal jeg gerne tage fat på noget. Ja, der læsket. Så det ser ikke ud til, at jeg kan gøre mere her. Okay. Fair nok. Bare lige tjekke den sidste runde. Og der kan du gøre noget. Okay. Jeg tror ikke, der er mere, jeg kan gøre, så hopper vi ind her.
lidt tilbage. Sådan der. Man skal ikke være for tæt på. De var faktisk... De nok. Så nu skal jeg være klar. Så nu kommer der vagter. Yep. Jeg tror bare, jeg kan droppe vagterne. Hej. Lige for den der. Sådan der. Jeg skal faktisk have noget energi alligevel. Okay, det var nogle interessante kampe. Ikke klart, at de er anderledes forhold til de andre fjender en smule der. De bevæger sig på lidt spontane måder. Men okay, Det var helt klart noget nemmere med Melton, for han står meget mere stille. Marco, tror nok det var jeg. Han er bare helt klart en, der mere bevæger sig lidt, og så giver dækning. Men det virker heller ikke til, at han havde så meget liv, men jeg var ikke helt sikker. Sådan der. Okay, nu... Lad os se, vi har hammer. Godt, hvem er den næste, vi skal tænke på at tage? Dr. Victor, det er ham, der er lige ud her, ikke også? Jeg blæser den der. Og oh, I am the king of Lydia. Han er tydeligvis den vigtigste, så ham venter vi nok med. Der er selvfølgelig også, har vi klaret, det var det der T og Jack, jamen vi kan lige kigge, den her. Fuck er det her? Oh, what the fuck er det her? Og det er lys. Ew. Jeg kan ikke lide, det er sådan nogle mørke grumsede noget her. Jeg må lige læse op på ham her igen, fordi... Overvind var det ikke ham, der bogstaveligt slog folk igen for deres kropsdel, og så lavede det om til husmøbler og ting? Åh jo, det er det. Åh god, det er kranier det hele. Ew, det er klamt. Skønt, jeg skal op til ham nu. Got it, ja. Damn. Oh wow, jeg har faktisk aldrig set, hvordan de ser ud. Wow. Kan man så... gøre sådan her? Det er sådan, det virker. Fedt. Virkelig, jeg har aldrig set, hvordan det virkede. Nice. Okay. Ved hvad? Jeg tror, jeg venter med at tage ham her til næste gang. Fordi nu fik jeg klar 2. Og en af grunden er også bare, at jeg vil godt... hvis det viser sig, at de er svære eller til med tid, så vil jeg godt bruge det. Hvis jeg kan klare 2 par episoder, kunne det være en ting, måske. For så kan jeg gemme den sidste, måske. Det kan jeg lige finde ud af, fordi jeg vil ikke have, at tage alle sammen på en gang på en episode. Det er sådan synd. Så jeg tror, jeg gør det, ja. Plus, ham her er lidt EU-klam, fordi Jesus Christ. Fair nok. Det var spændende. Ham ser jeg ikke lige frem til at komme hen til lige med det samme. Men han blev den næste, jeg tager. Fantastisk. Ja, det er fedt, vi klarer 2 after 5. Så i næste episode vil jeg se, om jeg kan klare 2 mere, hvis der eller 1. Igen er på, hvor lang tid det tager. Det her var en lidt kortere episode. Men
jeg vil helst ikke klare alle der 5 på en gang, så jeg synes, de skal have lidt tid til at dedikere. Så det var 2 seriemordere. En, jeg klarede en tid af dagen. Og igen, jeg har læst lidt op på dem, men bogstaveligt. Jeg er meget især ham her. Uff, det skal nok på køkken. Men ellers, tak fordi I så med. Altid giv et like og en kommentar. Subscribe, hvis I er interesseret i at se mig spille mere af det her. Og endelig, spil Shadow Man, eller så spiller Remasteren. Jeg tror, det er på godt. Jamen så, til vi ses i næste episode, kan I have en rigtig god dag. Og så ses vi i den næste episode. Farvel, bye bye. Bye.